at smågryder også har ører. Det ved jeg, og jeg har et par. Dem spidser jeg, indtil jeg hører. Langt bedre end din bedste far. Trolde står hejstrid om kejserens skæg. Riv oldemor ned af min væg. Jeg har hørt nogen har dejlige huse, mens andre må bo i et hul. Selv har jeg en hule, der ligner en kælder med skidt og med kul. Trolde står hej, tøb en sparegris. Send dit oldemor til Paris. Jeg har hørt nogen har fotografier og andre slags pynt på en væg. Jeg har tip olde, der tipper uden at vende sit salg til mit æg. Trolde står hej over gris på spil. Send tip oldemor til Madrid. Jeg har hørt nogen har orme i maven, så skal de måske på diæt. Den eneste orm, som jeg kender, er frønsen, min ven Lafayette. Trolde står hej med et bælte af kork, flyder Olde afsted til New York. Jeg har hørt nogen spise så fornemt med knive og gafler af guld. Selv er jeg langt mere naturlig. Jeg æder til jeg går omkuld. Trolde står hej nær en Kina-kaj. Send til oldemor til Shanghai. Jeg har hørt nogen har rotter på loftet, og andre har mus i et hul. Selv har jeg en høne, der spejler sig i spejlæg her midt på mit gulv. Trolde står hej ved en ønskebrønd. Send kællingen til Cyklogrøn. Trolde står hej hele verden rundt. Retur efter kun et sekund. Når man synger en cowboydersang, bruger man stemmen med helt anden klang. Man må aldrig glemme at sænke sin stemme, så jeg lyder som 5 gange Kaj. Og ikke en trold ligesom mig. Jeg er præriens cowboy på vej i en spændende ny troldeleg. Jeg savner kun hesten, måske også vesten, men jeg har da min cowboyderhat, så ingen skal tro jeg er et skvat. Hver en eneste lovløs bandit, han skal vide, at han får det skidt. Han vil ryste og blegne, når jeg skovens John Fregne springer op bagved buske af torn. Så er det sjovt at være trold uden horn. Det eneste jeg skyder er ryg, ligesom katten, der ikke er tryg. Der er ingen raballer og ingen nikken skaller. Bare han ser mig med cowboyderhat. Vil han hjem og kysse Olde godnat? Jeg er skovenes tabreste trold, og jeg klarer mig helt uden vold. Jeg bruger aldrig skyder. Jeg ved, en forbryder altid løber den modsatte vej, når han møder en cowboy som mig. Det er en mærkelig dag i dag. Der er så meget, som jeg kan, men endnu mere, som jeg skal. Så jeg vil hellere stikke af. Mange rejser kunne man tage, og jeg ved snart ikke hvad. Måske en tur til Svendborg, ja, eller helt til Afrika. En stor kænguru med sin bu, med mig i lommen kunne jeg bruge
så kunne vi hoppe til Peru og få udenlandsk raku. Det er væmmeligt at eje en orm, for man føler sig meget abnorm. Denne orm, som jeg har, det er en sær dromedar, for han giver mig så mærkelige svar. Dette lille og mærkelige dyr, det er en stadig og ulækker fyr. Lafayette er hans navn, og han gør ingen gavn. Æder æbler, som om han var en ravn. Ja, det kan jo godt være. På den anden side, uden ham, så var jeg måske lidt ensom. Så havde jeg jo kun billedet af tiptrolleoldemor. Det er dejligt, at jeg har min orm. I kan tro, han har taget mig med storm. Men han bliver aldrig mæt, og jeg bliver aldrig træt af ham ormen, min ven Lafayette. Jeg er aldrig alene med mig selv. Det må man da kalde et held. Denne ven, som jeg har, er et rart eksemplar, for han holder mig aldrig for nar. Han stopper mig, hvis jeg bliver styg. Ja, med ham kan man føle sig tryg. Han er altid parat med et trøstende ord. Jeg er glad, for han bor på mit bord. Han er altid parat med et trøstende ord. Jeg er glad, for han bor på mit bord.